Hej, mit navn er Michael Risa, og jeg har Kasper Risa. I den her video, der vil jeg lige fortælle om vores Volkswagen Golf fra december måned 2018, kørt knap 25.000 km i topudstyrsvarianten Highline. Prøv at følge med her. Der er tale om Volkswagen Golf Highline, topudstyrsvarianten fra december måned 2018, kørt knap 25.000 km i Deep Black Pearl Metal. Altså bare på dansk en sort metal, super flot farve, især hvis man kan lide at holde bil, så kan den stå rigtig flot. Bilen er med LED kørelys. Det har vi lige her. Den er adaptiv fartpilot. Den sidder faktisk derinde bagved. Den er flot i sort, det er den altså. Dejlig eksklusiv. De 17 tommer fælge, de mørktone ruder, som hører Highline'en til. Det ser bagenden, jeg godt kan lide på dem. Ikke vi får alt for meget sol i øjnene, sådan der. Ja, super flot. Nede i bunden kan I se det blank. Der er kørt en blank liste, der er helt ren over. Den du har der, den er også på komfortlinen. Men når du har den dernede, der kører ned i begge sider, så er det en Highline. Det er den nemmeste måde lige at kende den på. Bilen er også parkeringssensor. LED baglygter. Dejlig stort bagagerum. Der er også dobbeltbund i sådan en her, som man kan lige have lidt ekstra med. En smuglerum, som alle kender. 12 volt stik bag i. Bilen har en pæn glans, vil jeg sige, helt klart. Har lige et par brugsspor lige her, som er ud over standard. Jeg skal lige dubbes med en lakstift. Så har den et par ridser her på højre bagfælge, som jeg lige husker det. Ja, det er noget ingenting. Det er dernede. Og der. Går vi hen foran, har den også lige lidt. Kantstensridser her. Udover det, så står bilen egentlig pænt. Det må man sige. Lad os prøve at hoppe ind, hvis ikke vi bliver kogt derinde i dag. Highline interiør. Der kan vi også lige se, den er gået knap 25. Bilen har Apple CarPlay. Har vi lige der. Briller altså lige lidt med solen der, det må I bære over med. Men det er skønt, den er her. To-zone klimaanlæg. DSG-gear. Her kan vi sætte den til at sige start-stop. Hvis vi ikke gider den gå ud i lyskrydsen, så kan vi fjerne det. Parkeringssensor. Der er også bakkamera i den. Elektronisk håndbremse. Har vi der. Highline har også altid den her flot liste indvendigt. Også i dørsiden, der går det igen. Ambiente belysning har de også. Herinde kan vi styre kørecomputeren, sidder lige der i midten. Når vi lige sætter den til tænding, det er derfor lamperne de lyser. Adaptiv fartpilot, så vi selv holder afstanden op til den forankørende, fungerer super godt. Paddle shift. Det vil sige, at vi kan skifte gear manuelt her ved de to her. Alt i alt, rigtig fin bil. Er det her lige bilen for dig? Er du i markedet for at finde sådan en Golf Highline i sort metal, der ikke er kørt af verden? Og registrerer i 12. måned 2018, 2019 model, så er det her da i hvert fald et godt bud. Du kan fange os på 54, 55, 56, 57. Det var 54, 55, 56, 57. Tak fordi du kiggede med. Hej hej.